Denne gang, jeg har set måske ikke helt frem til det her, men I ved det godt, for I kan læse det i beskrivelsen. Jeg har fået slagterens Sangsberg, fået købt Sangsbergs dødsens pølser version 1, 2 og 3, og de skulle være i den her. Det er nogle gange, altså. Men jeg håber det på det, for jeg ødelægger det her fine. Men nu. Dødens pølse, version 1. Dødens pølse, version 2. Det er dødens pølse, version 3. Og der står også her. Det er den eneste, der står her. Ikke for børn og sarte sjæle. Spis på egen ansvar. Meget stærk pølse. Står lige her. Så ja, jeg glæder mig til at komme i gang. Jeg ved ikke helt. Jeg har lavet måske en lille aftale med en kammerat og en veninde, at vi skal op og lave video op ved dem. Og det ser jeg måske frem til. Lige pt. i den her video. Der er han.